så, I små røde tamponer, mand. Velkommen til Uffes juleslæde, mand. Det er dag den 21. december, mand. Og der er stadig ikke nogen sne udenfor, mand. Men det er Uffe selv sammen, mand. Nå, men i dag, mand, der har Uffe været tidligt op, mand. Og nede og synge i gågaden, mand. Så har han sunget den her. Dejlig jul, fredelig jul, grise løber rundt i skjul, find en nisse for ham op og stå, smid en mønt, og du kan roligt gå. Hele dagen, mand, sammen med to gamle pensionister, mand, der bare stod og plippet på en guitar, mand. Nå, men Uffes kone kom hjem, mand, fordi det var ligesom hende, der vækkede mig, mand. Og Uffe, mand, han får sex, mand, hele dagen, mand. Wow, mand, wow, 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 mand, og hurtigt går det, mand. Bare fordi Uffe har ventet længe, og trykket, det var stort, mand. Helt op i Uffes hoved, mand. Nå, men så er, undskyld, Uffe er blevet lidt hæs, mand. Men det er alt det der franser her sang, mand. Den er helt langt ude, mand. Så siger han den ind til Uffe, mand. Hvad så, Uffe, mand? Tror du på Gud, mand? Så siger Uffe, mand. Prøv at høre, mand. Det er Uffe, mand. Jeg tror ikke engang på julemanden. Så siger han, Uffe, mand. Julemanden findes ikke, mand. Så siger han, nej, det ved jeg da godt, mand. Gamle mand. Men det gør Jesus jo heller ikke vel, mand. Nå, men nu kan jeg sgu godt nok mærke, det virker lidt der, mand. Uffe har fået, mand. Nå, men så Uffe, han ligesom tænkte, mand. Hvad gør man, mand? Jeg er ude og købe en gave, mand. Ikke også, mand? Jeg har købt en gave, mand. Prøv at se der, mand. En kæmpe gave, mand. Og den er pisse hård, mand. Ved du, hvad det er, mand? Det er Bibelen, mand. Ja, Bibelen, mand. Den har Uffe tænkt sig at give til hans lille baby på 5 måneder, mand. Hvad så der, hvad tænker I, mand? Har Uffe baby, mand? Det har Uffe, mand, nede i Thailand, ikke? Selvfølgelig har Uffe det, mand. Nå, ikke noget med det, mand. Så er der Uffe, han sang nede i gårdgaden. Hvem kommer, mand? Formanden for pensionistforeningen, mand. Med peber neder, mand. Peber neder til Uffe, mand. Små, runde ting, mand. Uffe er lidt træt i hovedet nu, og skal nok snart sove, mand. Og det er snart tid til risengrød, mand. Kan jeg have et dårligt mareridt i små røde vandnisser?